Hej, Jessica her. I dag der er det, hvad det hedder, budgetbinder vi skal lave. Jeg har lavet det på Canva og printet ud. Og hvad det hedder, nu vil jeg så bare vise jer, hvordan jeg sætter det ind i min binder. Ja, men lad os komme i gang. Vi skubber den her væk, og så tager vi den her. Jeg trimmer bare langs kanterne, sådan, så det bare sådan cirkus passer med samme størrelse, som jeg gjorde de andre i. Så bliver det alt sammen sådan cirkus lige. Nu skal jeg bare lige kanterne af. Ja, så har jeg skåret det ud i den størrelse, jeg gerne vil have det. Og så bukker jeg det bare på midten. Det skal så lige siges, at jeg har printet det herhjemme på min egen printer, og har ikke fået printet det sådan, så det var på begge sider, og derfor så bukker jeg det bare her. Og nu kan jeg lige se, at jeg havde lige sådan en her til lige at gøre kanterne helt skarpe. Og så har jeg bare haft mål op, hvor langt, hvor mine huller ligesom skal sidde. Så det gør jeg bare lige sådan her, og så skal jeg bare lige en blyant. Og så tager jeg bare lige og hakker af der, hvor jeg skal have huller. Jeg har ikke nogen fancy dims til at lave huller i med. Så derfor bliver det lidt på gefylen. Men det kommer I også til at kunne se, når det er lige. Ja. Så har jeg sådan en lille nuttet en til at lave hul i med. Og den tager jeg så bare. Så har jeg selvfølgelig mit mærke ud for der, hvor der er en pil på. Og så laver jeg bare et lidt aflangt hul. Fordi at det har det med at ikke at passe det hul lige der. Sådan der. Det er hjemmelavet. Det er ikke perfekt lavet. Men det fungerer. Sådan der. Så er der ligesom hul i. Så tager jeg min budgetbinder. Og så kan jeg så proppe den ind i. Og den passer perfekt. Den passer i hvert fald til de andre, jeg har lavet. Og så er det sådan set bare sådan, jeg har lavet det. Det her, det er vores forskellige udgifter, vi har. Og hvordan jeg lige har lavet den til at holde tracking med de forskellige ting, der bliver unstoffet om måneden og ugenligt og madplanen, og så er der også en indkøbsliste om bagved. Så ja, men det var det til denne gang. For denne gang, husk at like og abonnere nedenunder. Så du kan blive ved med at se mine videoer, hvis du vil.